Det var Nikolajs skud. Og så er det Tobias. Og Tobias skal til at skyde. Tobias skal til at skyde. Og så kommer min hund i vejen. Men Nikolaj, og så Tobias scorer, men han rammer ikke overlægger. Det gør Nikolaj heller ikke. Så skal Vilas til at skyde. Og han skyder over målet, og Vilas han brænder. Og så tager min hund lige bolden, som han ikke må. To skud hver. Nej. Og Nikolaj er videre. Nej. Og så er det Tobias. Hvis han brænder nu, så er Nikolaj videre. Og så skal jeg se, om jeg kan komme videre. Ellers er det Nikolaj, der vinder. Og Tobi skal til at skyde. Okay. Ja! Og han er videre! Tobi er videre! Og så er det mig! Lad os se, om man kan finde ud af at score. Hvis Vilas scorer, så ved I jo, så rører han videre. Han skyder! Ja! Yeah! Og han brænder Vilas er ikke videre. Og så er Nikolaj og Tobias i finalen! Og så tager Viggo bolden, og det ikke ud. Viggo! Og så kommer Nikolajs tur. Han rammer over. Bare gå over og hente den. Han skal lige over og hente den i min nabos have, som der hedder Johnny. Og det her er Tobi. Og så rammer han kraftedeme med en bil. Nej. Kraftedeme for borgerligt. Nej, det gør han ikke. Men se, det her er min have. Er det ikke flot? Ikke en skid. Hold kæft, Tobi. Det er ham her. Men jeg skal fucking vinde, Jan. Ja, kom så, Tobi. Se, er det ikke et flot hus, der ligger over på den anden side? Fuck dig. Se, der er min hund. Der er min hund, Viggo, ikke? Din Viggo. Viggo løber. Han går. Han står stille. Kom så. Og så er det Tobis tur. Op. Han rammer over. Den tæller ikke. Og så er det næste runde. Men nu er det Nikolaj. Og Tobi løb lige forbi kameraet. Kom så, Nikolaj. Han rammer han ikke overlæggeren. Okay, han ramte ikke overlæggeren. Okay, folkens. Og jeg sætter stor pris af det hjemme. Og Tobi